Du løftede lænken op og strikkede den drejet ret. Det tippede for alle. Og der kom bare hul alligevel. Jeg har fundet et meget, meget bedre tip, sådan så du undgår hullet. Og da jeg spurgte på Instagram, om I ville se en video, så ja. Jeg har nu fået vendt min hæl, og jeg skal til at strikke rundt igen. Og fordi jeg har noget, der går i den ene strikkeretning, og noget, der går i den anden strikkeretning, så vil der lige her, hvor de to strikkeretninger mødes, der vil der ligesom opstå spænding. Og i nogle tilfælde, så kan der opstå sådan et stort gab. Det er særligt, hvis du ikke gør noget. Her der vil jeg vise, hvordan jeg krydser to masker. Altså den sidste maske fra hælen med den første maske fra toppen af benet her for at undgå hullet. Okay, jeg har strikket hen til, jeg har en maske tilbage på hælen. Og det her det er sådan lidt omrangering og sådan, det er man nødt til at gøre. Så flytter jeg lige den her sidste maske her, den flytter jeg lige over til foden, så jeg skal lige skubbe lidt rundt her. Og jeg skal også passe på, at jeg ikke kommer til at gøre noget sådan med min maske. Og det her, det er jo fordi, jeg har strikket vendepinde, så er det altså en dobbelt maske. Og jeg har strikket tyske vendepinde. Det kunne sagtens være, at det slet ikke var en dobbelt maske, at det bare var en helt almindelig maske. Det er fuldstændig ligegyldigt, om det er det ene eller det andet. Du behandler den som om, at den bare er en maske. Og det du så skal have gjort nu, det er jo, at du skal have flyttet den her maske henover den her maske, ved at du ligesom skal sno dem. Så det jeg godt kan lide at gøre, det er, at jeg lader alting hænge. Jeg stikker den her pind ind foran i masken, der skal krydses henover. Og så meget, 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 meget forsigtigt, så trækker jeg min pind ud og sætter den ind i min dobbeltmaske igen, for min dobbeltmaske, den må ikke gå op sådan der. Og det kan jo godt være, at en hjælpepind vil være at foretrække her. Men dem, der kender mig, ved, at jeg ikke er så glad for hjælpepinden sådan her. Nu er de her to masker her krydset, og du kan strikke hen over dem. Du kan vælge, om du vil flytte din maske tilbage igen, eller at du bare vil have den hængende her. Hvis du nu lavede sådan en kilestrømpe, så kunne det godt være, at du ville have den tilbage igen. Men fordi det her det er sådan en timeglashæl, så er det jo fuldstændig lige meget, hvor den hænger frem til, når jeg skal strikke to. Så strikker jeg hen over alle de her masker her. Jeg har strikket frem til, at jeg har en maske tilbage på toppen af foden. Den maske, den løfter jeg lige løs af og flytter herover. Og så skal jeg også lige have flyttet den anden maske herned op på toppen af foden. Og jeg kunne bare have flyttet den ned i bunden af foden, men jeg vil lige vise dig her, hvordan jeg beslutter, hvad vej det er, den skal strikkes. Og prøv at se her. Der er det en dobbeltmaske igen. Syp. Sådan der. Og den skal jeg jo så også lige have heroppe og hænge. Sådan der. Jeg tager begge to tilbage herover på venstre pind. Og så går jeg lige tilbage og ser herover. Hvad vej snoede jeg før? Der snoede jeg ned mod hælen. Det vil sige så, at herover der vil jeg også gerne sno ned mod hælen. Det betyder jo så, at den her maske her, den skal pege den her vej ned mod hælen. Så prøv nu at se her. Det kan også klares helt uden hjælpepind. Det jeg gør nu, da jeg går ind bagved, tag fat i min dobbeltmaske. Sådan der. Godt. Så har jeg fat i dobbeltmasken. Jeg slipper det hele. Sætter pinden ind i masken igen. Og det kan være svært at ramme. Sådan der. Godt. Tilbage på venstre pind med dobbeltmasken. Godt. Hvor mange gange har jeg sagt godt i den her video? Og så strikker jeg dem bare. Helt almindeligt. Sådan der, og sådan der. Så strikker jeg lige et par omgange, og så viser jeg, hvordan det ser ud. Sådan her. Så har jeg strikket et par omgange. Og du kan se, vores lille snoning, den ligger lige her. Og den har sådan elimineret hullet ret godt. Der er selvfølgelig stadigvæk et lille bitte hul her, for hvor jeg vendte min timeglashæl første gang. For timeglashælen, der strikker jeg rundt over toppen af foden to gange. Og
På den første gang, der har jeg ikke gjort noget, og på den sidste gang, der har jeg krydset maskerne. Det her lille bitte hul, det efterlader her, det er jo altså så lille bitte, at det i mine øjne ikke gør det helt store, men hvis det generer dig, så se med i den næste video, hvor jeg viser dig, hvordan du lige kan flytte det her lille hul, og det er jo den tredje og sidste video her i min lille føljeton om at undgå huller, når du strikker hæl. Det her tip her, det virker jo rigtig godt på en helt almindelig klassisk hæl. Det virker udmærket, synes jeg, på timeglashælen. Det dur slet ikke til sweet tomato hælen, fordi der er du hen over toppen af maskerne tre gange samtidig med, at du har vendepinden hele tiden. Derfor så går det ikke. Der må du bruge en af de andre metoder, og nogle gange så må man som her ved timeglashælen kombinere metoden, men til en helt almindelig klaphæl, altså ved en klap hen her, og så strikke rundt, hvor man kun går hen over toppen af maskerne en enkelt gang, der er den her genial.